Goddag alle sammen, det er Nikolaj fra Lupinvej-podcasten. Vi skal kigge på Call of Duty Modern Warfare 2 i dag. Det er selvfølgelig efterfølgeren til Modern Warfare 1, hvor at man spillede som Task Force 141, tror jeg nok det hed. Hvis der er nogen, der husker, hvad fanden der foregik i det spil, så er jeg imponeret. Jeg kan knap nok huske det. Jeg ved bare, at Captain Price, The Bearded Man, var med. Gas var en af de nye introducerede karakterer. Og i det her spil handler det om, igen, at redde verden for total destruction, total annihilation. Og i spillet handler det om at finde nogle missiler, som potentielt er kommet ind i USA. Og man skal finde ud af, hvem er det, der er leverandøren til de her missiler. Og man finder ret hurtigt ud af, at lidt uheldigt i forhold til den rigtige verdenssituation, så er det Rusland og Iran. Men dem, der de får hjælp af, er ikke nogen, som jeg i hvert fald lige havde regnet med, at de ville få hjælp af, men det er den meksikanske kartel. Der er nogle andre karakterer, der også bliver introduceret i spillet. Der er en af dem, der hedder Alejandro, som er en af de bedre sådan nye introduktioner til Call of Duty-verden. Lidt skuffet over, at hvis man kan huske etteren, faktisk den ting, jeg kan huske mest fra etteren, det var, at der var en af karaktererne, der hed Farrah, som var sådan lederen af en resistance-gruppe. Hun er ikke nær nok med i det her spil, som jeg gerne ville have haft det. Goddag. Hej. Kigger på mig. Single player kampagnen har jeg haft det rigtig, rigtig sjovt med. Den er super godt paced. Den er omkring 7 timer, som er faktisk lidt længere end et normalt Call of Duty-spil. Der er cirka 16 baner i spillet, som alle sammen varierer rigtig meget, både i historiestruktur, gameplaystruktur, level design, alle de forskellige ting. Og jeg vil gerne starte med den her bane, fordi at den viser bare, hvad der kan ske, når du har rigtig mange penge i et spilfirma, og du kan basically lave en næsten 100% tro kopi af Amsterdam. Det er helt ned til detaljer som, at der er live sex theater, og hvad hedder det? Big booby ladies. Desire. Dress and gloves. Extra Love Incorporated. Hvad er det for nogle mærker? Men Credit Charge. Credit Mondialo. Jeg ved, hvis man går lidt længere dernede, så siger den bare, at du ikke kommer længere herind. Så de har virkelig sådan nailet, hvordan Amsterdam ser ud, og det er helt ned til sådan, hvordan vinduerne er, fordi der er mange af de her vinduer, som man har været i Amsterdam, som har sådan et sådan underligt bølget skær, fordi det ikke er insulerede vinduer, nogle af dem er. Så det har sådan en meget, det er meget glossy, det her område i virkeligheden også. Og lige nu skal vi følge Laswell, som også var med i det første, og hun har en meget mere aktiv rolle i selve singleplayer-delen, i stedet for, at det ikke kun, altså selve banerne, det er ikke kun i cutscenes, hun er med nu. Og vi skal have fat i ham her. Han er en af kartellerne. Der er faktisk flere karteller. Så vi skal have fjernet dem, så vi kan få fat i vores high-value target, som er det er nede et sted. Vi skal lige hen og snakke med ham her. Mr. Cardell. Los pollos hermanos. Hey, you like chicken? Get the fuck. Oh, easy, mate. Jeg bare lægge mærke til hans mund. God's down. Bridge is clear. Good work. I love it. I love it so much. At selvom du har verdens største spilfirma, og du har en milliard mængder af penge, så er der stadigvæk små søde boks, der bare tilføjer lidt til verden og den vibe, der er i spillet. Men prøv at se, hvor fucking detaljeret det er, mand. Det er helt vildt. No peeing. Damn, 180. Hvis der er nogen, der har været i Amsterdam for nylig, er der så meget, er bøden så høj for at stå og pisse over det hele? Det er bare sådan nasty ass ting, folk de gør. Lad os følge jer, Asbjørn. Vi selvfølgelig det her, det er jo, de kan jo gøre det så detaljeret, fordi det er et meget, meget lille udsnit af, hvad hedder det, af Amsterdam. Det er jo ikke et watchdog-level. Så lad os gå hen og snakke med ham her, som folk nok kan huske. Oh, the little bearded man.
with his fish and chips. What the hell is this? Og vi skal have fat i ham her. Kan jeg get a tattoo? Hello? That's where I come in. On you, guys. Nu er vi vores distractor her i. Distractor! Jeg vil ikke vise for meget af spillet, fordi at igen, det er et... hvad hedder det? Altså, Call of Duty er ligesom kendt for deres big set piece action scener. Så det er lidt øve, hvis det er, at man ligesom får vist lidt for meget af det. Så der er lige nogle enkelte steder, som jeg lige vil vise, fordi jeg synes, de er ret gode. Og man dør fucking hurtigt i det her spil. Jeg spiller på regular lige nu. Sværhedsgraden er virkelig oppet en del. Jeg tror de har lidt i baghovedet, at at folk har nok spillet Battle Royale delen en hel del nu, så lad os prøve at stille os lidt længere her. Skyde. Håber ikke at ramme nogen civile. Guys, bring the syringe. Syringe, motherfucker. Let's get him up. Time to move. Watch out. Time to move. Copy, on my way. Og that's that mission. Så der er også mange missioner, som er, altså, de er korte i det, men de er bare godt paced. Så vil jeg lige vise lidt senere hen i spillet. Wow. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Spillet har været lidt funky med at få dele af det til at virke sådan korrekt, fordi at den det er et early access af single player delen. Nu kommer vi tilbage. Det er en early access del af single player delen. Lad os se her. Og den har det nogle gange med at tro, at den skal starte op i multiplayer, men multiplayer delen er ikke ude lige nu. Så den kan man ikke rigtig gå i gang med. Jeg skipper lige en cutscene her, fordi den røber lige en hel masse ting, så den skal man helst ikke se. men lige det første af det her er bare fedt. Igen, det er også bare fedt. Vi har rigtig mange penge. Ham, der står ude til venstre helt ude siden, det er den nye karakter, Alejandro. Fucking badass karakter. Og han har den han har den vildeste dybe sådan stemme, der bare det er skide godt. Alle spiller bare godt, og det er sådan, det er jo totalt, altså det Call of Duty, det skal være en jeg sad sådan og tænkte her forleden sådan, ej, jeg savner nogle af de der fjende i dybet, de der gamle sådan Jerry Bruckheimer-film og sådan noget fra 90'erne og 80'erne, sådan Top Gun og så videre. Sådan, der er bare super fjollede, og de bøvede, og de er lidt dumme alle sammen, men de har nogle små vibes i sig, som bare fungerer rigtig, rigtig godt. Og det sjove er, at Call of Duty-serien har bare altid været den, især den mere modern version har altid været den, der ligesom har gennemført den verden, har fået lov til, at vi kan få lov til at leve i Jerry Bruckheimer-verden. Så hvis I så der kunne man kan lave open, og så kan man lave breach, og hvis man laver open, så kan man sådan wow, semi-åbne døren en lille smule. Room clear. Come on out. Det her er en af de mere sådan guided baner, der er i spillet. Der er nogle baner, som er
lidt mere åbne, end den her den er. Hvor du har lidt flere muligheder til at takle banen på den måde, du gerne vil gøre det. Der er noget... der er de her stealth-baner, hvor der er meget mere fokus på sådan crafting, og at du skal virkelig passe på, at fjenderne ikke ser dig. Fordi så er du meget hurtigt død. Jeg ved, der kommer en god sætning. De skyder ham bare før. Roger that. Man down! Watch out! AI'en i spillet, ens egen friendly AI, er den eksisterer, men mest til sådan navigation af banerne, og en gang imellem kan de også godt dræbe fjender, men det er mest dig, som skal gøre den del af arbejdet. Det er lidt øv, fordi der er nogle baner, hvor jeg sådan, det kunne være nice, hvis I lige skød lidt mere. Fordi at sværhedsgraden er blevet en del mere udfordrende. Der er en af de der missiler, vi snakkede om. Vi skal finde ud af, hvor fanden er den? Hvordan er den kommet på den her cargo container? Og hvad laver alle de her mexikanske karteller her? Det kan vi jo ikke have. Slide. Jeg synes, singleplayer-delen gør en rigtig god, sådan, udover bare at være en god singleplayer-bane, altså sådan en kampagne sådan, i almindelighed, så gør det rigtig meget i forhold til sådan at sådan, stille og roligt introducere dig til, hvordan Battle Royale-delen i spillet fungerer. Og det havde jeg ikke regnet med, men den introducerer en masse mekanikker fra Battle Royale-delen, som for eksempel armor plates, hvordan de fungerer og sådan noget. Det var jeg sådan, hold da kæft, det var egentlig en meget fed måde at introducere spilleren til en helt anden game mode, og stadigvæk gøre, at det føles som om, at det er en del af bare verden. Det giver mening i den her verden, at du sikkert lige crafter nogle forskellige ting, og du er jo special forces mand, og du lige laver putter lidt armor på og så videre. Ja, der er en flygerne her. Jeg skal også lige sige, at det her det bliver optaget på en Xbox Series X. Så hvis der er nogle audiosync problemer, som der højst sandsynligt er, så er det altså derfor. Jeg kan ikke gøre så meget ved det desværre. Jeg har prøvet nogle forskellige ting. Og hvis billedet ser en lille smule mere sådan blæst ud, som om at brightness er skruet lidt for meget op, så er det altså derfor, det er årsagen. Det er på en Xbox Series X, vi spiller det. Lige nu har jeg det i det, der hedder... Jeg ved ikke... Så spillet har ikke en traditionel, sådan ligesom man har set i andre spil, sådan en performance og resolution mode, men den har en 60 Hz mode og en 120 Hz mode. Og jeg er heldig nok i at sidde med en 120 Hz mode, så jeg kan spille lige 120 Hz. Men basically det, der så sker, det er, at grafikken bliver meget mere grumset at se på. Jeg tror, de skruer ned for en masse små detaljer for at få det til at køre i 120 Hz. Så jeg har bare sat det i 60 Hz. Jeg elsker den her bane, hvor alle tingene bare sådan begynder. Alle containerne er bare sådan åbenbart løse på det her skib. Og du kan godt dø af dem, skal jeg lige huske at sige. De kan godt mase ind. Og du kan faktisk bruge det til din... advantage på fjenden til at løbe ind i de her sektioner. Så bliver mast af containerne. Det er helt vildt. Ghost. Okay. De andre spiller også. Jeg kommer nok til at dø et par gange her. Jeg synes, at det her spil er... Det er ikke svært, men det er blevet mere udfordrende. Du har lidt mindre liv, og... Der er lidt flere forventninger til dig.
Der er lidt flere ting, der bare sker. Jeg kan mærke, jeg kan mærke den der følelse af, at jeg er nok ved at bare blive lidt gammel. Og det er nice, at jeg kan mærke, at der er en ny Call of Duty-spil, hvor jeg er sådan, hey, det her føles faktisk lidt nyt. Det føles lidt anderledes. Det føles ikke som om, at det er sådan... så tungt i røven. Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men det føles som om, at det er lavet til med en ny generation i en gruppe i hvert fald, som har spillet Battle Royale, fordi der er så mange Battle Royale elementer i det her spil senere end. Gameplay-mekanikker vil jeg nærmere sige. Det føles som en Battle Royale-spil. Nogle af gameplay-mekanikkerne og systemerne, du interagerer. Hvilket er jo forståeligt, fordi det der spiller det selvfølgelig. Døde han af vand. Seriøst, døde han af vand. Det er nok også meget vand at få smidt i hovedet, så jeg skal ikke komme her og sige det. Kom og hjælp mig for fanden. Kom og hjælp. Hello. Controls are internal. All right, stand back. Take the hallway, I'll cover. Move up so clear the next room. Der gør lige, at man kan, reloade ved at kigge aim down sights, mens man reloader. Det ser fedt ud. Har du lidt vand? Se bare der, altså sådan... Damn, det går hurtigt nu med den der Get Down Your Hurt, eller hvad den hedder, der teksten, der kommer op. Det er sådan, det er virkelig... Skal vi se, om Ghost, han kan dræbe ham der. Nope. Står bare stadig lidt og kigger på hinanden. Det er også okay, Ghost. Ikke forventet alt. Så nu skal vi... Hvordan kommer vi egentlig op? Følger ham her. Han ser ud til, at han ved, hvor vi skal hen. Måske. Måske ikke. Hallway clear. Wow. Jeg tror vi havde det første hardlock. Wow. Første hardlock. Imponerende. Jamen, det var Call of Duty. Ikke haft nogen som helst problemer indtil nu. Så... Hvis det her det var det, vi nåede, så var det åbenbart det, vi nåede. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få det til at køre igen, og så kommer vi tilbage. Yes, jeg tror, jeg har fået det til at virke igen. Det var interessant. Det var det første gang, jeg har oplevet, at spillet bare har virkelig eller bare lavet en hardlock. Det har jeg ikke set før. Så lad os lige se, hvad kan vi ellers...
kan vi ellers prøve? Baner. Hvad er den her? Cartel Protection. Hassan was taken back into cartel protection in Los Alamos. Jeg skipper altså bare lige de her, fordi at behøver ikke at vide alt, hvad der foregår i historien. Fordi igen, det er det, den er meget straightforward historien, så det er sådan en A. Helst ikke spoilt for meget. Og det her, det er den første store mission, med hvor at man har Alejandro, der flyder an. Civilians. Men det er jo vildt. Jeg har spillet det her spil i, jeg ved ikke, 10 timer måske. Ikke haft en eneste hard crash eller bug eller sådan større bug i spillet eller noget som helst. Det har fungeret upåklageligt. Alejandro, han kan da i hvert fald dræbe. Og vi er også en P90'er. Take the door. Room clear. Good shots, hermano. No sign of Hassan. Clear. What happened to the family? Vi lyder selvfølgelig stadig efter Hassan. So they leave. Get ready to move. Whoa, hvad ved du? Stand by. Victor 2, este es 1-1. Stand by. Desplega humo. Han har den vildeste accent og vildeste stemme. Ham her skuespiller. Jeg ved ikke, hvem der er. Han er sikkert kendt. Skuespiller. Men hvem han er? Protect them. Do not know. We have concealment. Let's move. Let's move. This is where they were hiding us on. Men ja, det er Call of Duty Modern Warfare 2. Det er en overraskende solid singleplayer kampagne. Jeg synes også, at den første Modern Warfare havde en god kampagne. Det her, den er bare mere tight. End de forrige var. Eller det forrige spil var. Og så senere her på ugen, så skal vi kigge på et andet spil, som jeg desværre nok allerede bare nu bliver nødt til at sige, jeg kan ikke anbefale det. Og det er Gotham Knights. Det er nok det mest skuffende spil, jeg har spillet i år. Og det er ikke kun skuffende, fordi det er sådan jeg ved godt, det ikke er det officielle, men det er sådan den spirituelle successor til Arkham-spillene. Og det er bare øve at se, at det bare ikke fungerer ordentligt på rigtig mange områder. Der er mange bugs. Det bliver en udfordring at faktisk optage, fordi det spil har nok... Jeg har spillet det måske i 4 timer, og på de 4 timer har det cirka crashet 10 gange, hvor det og har mistet progression og alle mulige forskellige ting. Så det er sådan en, men det skal vi kigge på her senere på ugen. Forhåbentlig virker det i en anden forstand. Nu kommer den mexikanske her efter os. Lige om lidt, så kan vi faktisk se en af de ting, de har taget med fra... Battle Royale-delen, og det er specifikt sådan armor, hvordan armor fungerer, så hvis man har spillet Battle Royale-delen af spillet, så
vil man kunne kende til nogle af de der sådan, bestemte lyde og farver, der kommer, når man rammer armer. Så der for eksempel en lille bitte ikon, der kommer. Den lyden er også bare direkte taget fra hvad hedder det? Battle Royale-delen. Mega totalt forståeligt, altså sådan, det fungerer rigtig godt for den del. Så man skal bare være meget mere aggressiv af det, jeg nok har lært. Bare holde den der triggerfingeren nede. Så ja, men det var Call of Duty. Håber I har kunne lide videoen. Hvis I har kunne det, så overvej at abonnere på kanalen. Vi lægger regelmæssigt nye videoer op af nye spil, gamle spil også. Til vores lille video thing, hvor vi lige viser nogle impressions af spillet, og så... det er sådan set bare det. Det er bare hygge, stille og roligt. Vi har også en podcast, hvor vi snakker om spilnyheder og de spil, vi har spillet osv. Så det er sådan set det lidt i en forlængelse af det. Der. Men ja, indtil næste gang, så er mit navn Nicolas von Jensen, og vi ses. Hej. Oh. Oh.